Kan andre lide mig? Ja eller nej? Jeg ved godt, der er nogen, der kan lide dig, eller der er nogen, der kan lide mig, og der er nogen, der ikke kan lide mig. Så man kan jo ikke generalisere på den måde. Men nogle gange er det alligevel rigtig vigtigt for os at høre til en gruppe eller en flok. Det kan være på jobbet, det kan også være i privatlivet, det kan være i den personlige sfære med dine venner. De skal kunne lide mig. Så man kan sige, enten kan de lide dig. Ja, de kan lide mig. Eller også kan de ikke. Nej, de kan ikke lide mig. Men så kommer spørgsmålet, hvad er det, du viser? Hvad er det, de kan se, som de kan lide? Er det dig, eller er det en maske, du tager på? En særlig måde, du opfører dig på, med det formål, at nogen kan lide dig? Så vi kunne tale om, viser jeg mig selv? Viser jeg, hvem jeg er i en given situation? Viser jeg, hvem jeg er? Og jeg er godt klar over, at det er super kantet det her. Der er 2 muligheder her, og der er også 2 her. Ja, jeg viser, hvem jeg er, eller nej. Jeg viser ikke, hvem jeg er. Så det er selvfølgelig bare en måde at provokere på, eller vække nogle tanker. Og hvad er det så for nogle muligheder, der opstår? Vi kan jo starte hernede. Jeg viser ikke, hvem jeg er. Jeg viser en facade. Det kan man gøre på mange måder. Man kan være overdrevent høflig eller formel, eller man kan også være overdrevent imødekommende og varm. Der er jo nogle situationer, hvor man tænker, jeg må hellere vise en masse varme her, selvom man måske ikke føler den varme i den givne situation over for den eller de mennesker. Så jeg viser ikke, hvem jeg er. Så er der 2 muligheder. Kan de lide mig, når jeg er sådan? Nej, det kan de ikke. Og jeg viser ikke, hvem jeg er. Okay. Så du viser ikke, hvem du er. Og det du opnår er, at folk ikke kan lide dig. Det lyder sgu egentlig som en rimelig dårlig byttehandel, synes jeg. Så er der en anden mulighed. Du viser ikke dig selv. Eller jeg viser ikke, hvem jeg er. Og de andre kan godt lide mig. Men det, de kan lide, det er jo ikke mig. Det er jo den facade, jeg viser. Ud fra egen erfaring vil jeg sige, det har jeg prøvet. At tage en facade på, ikke at vise, hvem jeg er, og folk godt kunne lide mig. Det er for mig en meget tom fornemmelse. At blive elsket for noget, man ikke er. Så er der den anden mulighed heroppe. Jeg viser, hvem jeg er. Ja. Kan de lide mig? Nej. Damn. Jeg vil så gerne have, at folk kan lide mig. Og det kan de ikke. Men i det mindste viste jeg, hvem jeg er. Det er ofte det, der sker i min erfaring, når man som menneske bliver mere tydelig, bliver mere klar, siger ja og siger nej, det vil jeg gerne, det vil jeg ikke, det har jeg lyst til, det har jeg ikke lyst til. Det er i overensstemmelse med mine principper, eller det er imod mine principper. Når du bliver tydelig og viser, hvad du står for, så er der nogen, der ikke kan lide dig. Au. Det er nok det, der hedder, at man kan ikke være venner med alle. Too bad. Og så er der den sidste mulighed. Jeg viser, hvem jeg er. Og ikke alle. Der står ikke, kan alle lide mig. Og der er kun, kan andre, eller måske nogen andre lide mig. Ja, de kan lide mig, og de kan lide mig for den, jeg er. Og gennem et langt liv har jeg pendlet mellem de her felter. Jeg
Jeg tror, jeg har prøvet dem alle sammen. Og jeg har fundet ud af, at jeg foretrækker at være her. Men det kræver altså, at jeg viser, hvem jeg er. Og det kræver også, at jeg skal vise, hvem jeg er. Det kræver i øvrigt, at jeg ved, hvem jeg er. Det kræver også, at jeg kan tåle, at der så er nogen, der ikke kan lide mig. Men det er der jo alligevel, også når du ikke viser, hvem du er. Så hvad er der at tabe? Så kan man selvfølgelig vælge at spille det kort. Jeg viser en, der ikke er mig, men som jeg ved har en god chance for at blive elsket hernede. Personligt, det kan jeg ikke anbefale. Og jeg bryder mig heller ikke om at være sammen med folk, hvor jeg får en fornemmelse af, at det er det, de gør. Så en lille, super hurtig kryds og tværs her, om at vise sig selv, eller lade være at vise sig selv, og de mulige konsekvenser. Og så er det klart, at det her er jo situationsbestemt. Der kan være nogle situationer, hvor det kan være nødvendigt at lade som om man er en anden end den, man er. Og der kan være nogle situationer, hvor man viser sig selv, hvor det er meget sorgfuldt eller sårbart at blive afvist for den, man er. Så det er prisen for at træde i eksistens, for at være dig selv. Og det er jo ikke altid, at man, eller du, eller jeg er klar til at betale den pris. Det man så kan gøre, det er i det mindste at gøre det med åbne øjne. Det kan den her lille model hjælpe til. Og nu visker jeg den ud, fordi hver gang vi laver sådan noget her, så er det jo næsten kun gyldigt i det øjeblik, det bliver skabt. Så hvis du skulle lave en model i dag her, hvis ikke du vil bruge den her, hvad skulle den så være? Og kunne du bedre lide den, der var der, så kan du bare stoppe videoen og spole tilbage. Asger Hans Stenholt. Hvem er du? Og hvad kan folk lide dig for? God dag.